Yes. Goddag, velkommen til Anna og Ias webcam. Hvad A.k.a. Rom og vodka. Jeg hedder Ea, og jeg er Rom. Jeg hedder Vodka, jeg hedder ikke Anna. Vi vil de næste par uger Belemre jer med rigtig nederen, kedelige, irrelevante videoer på den her super nederen, meget ubesøgte YouTube-kanal. fordi vi flytter. Og vi tænker, at det vil være sundt for os at Rigtig irriterende for jer. optage lidt hver dag om, hvad der sker i vores liv. Desværre. Det her er bare sådan en, hvad der kommer til at ske video, fordi vi starter først på torsdag, fredag. Tror vi nok. Ish. Måske i morgen tidlig. I morgen tidlig? Vi har alligevel tid til at lave ingenting. Det går i røv. Nej, vi er derinde på klokken 8 af. Ruk. Ja. Vi går på ruk begge to. Ja, desværre. Hele vores hverdag går med at læse. Men, Og spille WoW. og spille WoW. Og æde chokolade. Og is. Sten. Drikke. Yes. Men hej og velkommen til. Vi håber, at I har lyst til at følge vores YouTube-channel. A.k.a. vi ved, I ikke har lyst til at følge vores YouTube-channel, men fuck det. Vi håber, I ikke gør os opmærksom på, at I ikke har lyst til det. Derimod bare ignorer den, hvis ikke I har lyst til at følge den. Ikke nogen ubehagelige kommentarer, så bliver vi ked af det. Og nu smutter vi. Yes. Jo, der kommer sjove videoer. Tror dem. Fuldstændig ligegyldige videoer. Men anyway. Hej hej.